hvad var det så grinede med det? Med mig også. Vi er bare i gang med sit guld. Og I kan også, vi har 2 YouTube-kanaler. Vi optager på hans YouTube-kanal lige nu, og så kommer vi også til at optage ind på min YouTube-kanal. Så... Men vi skal ikke... Hvem er det owneren? Hej Jens. Tobias. Ring. Igen i mine. Hvad sagde owneren, Tobias? I minen. Skal vi så fjerne det her? Ja. Jamen det er så owneren det der. Hvis Tobias han lige gider vise owneren. Det er så owneren selve serveren. Og ham har mig Tobias over Skype. Men ham må I ikke få. Kun hvis I kender ham i virkeligheden. Ja. Hvad laver owneren? Hvad laver han inde i vores hjem? Han står bare og kigger på. Det har jeg set, Tobias. Ja, det er fucking spooky. Og så bare moddet eller noget shit. Hvad laver du? Tobias, nu har vi 2 crafting tables. Så underholder jeg dem bare imens. Dam. Ikke til owner, vel? I hvorfor en warp er du i? Hvor på, jeg må bag. Nej, jeg spiller det næsten aldrig. Jeg gør det kun for at tjene penge. Har du vidst godt, at man kan tjene penge derovre? Bob af. Og jeg har ikke tilladelse til at skrive op af. Du skal købe det igen. Siger owneren det? Ej, før du kan komme i vor på. Hvordan kan man sælge? Jeg har masser af cobblestone. Kan man få gratis pickaxe? Kan du godt skaffe mig nogle... Jeg går ind i vores bag. Er du så skaffet mig noget?
Hallo, det værste det er, at du kan ikke købe mad her. Ringer du op i køb? Det kan jeg også faktisk. Det er unders befaling. Hallo, der er kids med Tobias. Hvad kan man egentlig få? Hvad kan man få der? Tobias, hvad kan man få der? Med kids? Jeg har mange penge nu. Tobias, hallo, jeg gider ikke at købe, fordi du bruger de der penge der. Jeg kommer med i by, for jeg er i by. Men nu skal jeg lige tjekke.